parkour er mere en, for mig og for John er det mere en livsstil, at hverdagen er en del træning. Hvis jeg ser en sten eller en bygning, som jeg kravler over, så kravler jeg over på min hverdag også. Så der er hele tiden der træning. Så det er faktisk hver dag. Der går ikke 2 timer uden jeg tænker på, hvad kan jeg lave her, hvad kan jeg lave der. Altså, man tænker hele tiden parkour. Man bygger det lidt stille op. Man starter ikke på niveau med at finde den højeste bygning i Herning og så hoppe ud fra den. Man tror, man er med i James Bond-filmen. Man bygger lidt stille op, ser hvor man er hen til at starte med. Så at man kan hoppe fra den her sten her til den næste sten. Og hvis man ikke kan det, jamen, så må man øve sig derfra. Så man ikke laver nogle skader, som det gør, at man ikke kan træne resten af sæsonen eller resten af sommeren. Og ved at øve, så mener vi selvfølgelig styrketræning. 80% af det parkour, det står for, det er styrketræning.